I Silkeborg Kommune er der 110 unge, der modtager støtte fra Ungecentret. Nogle af dem er anbragt på eget værelse. Ungecentret er et sted, der benyttes af mange forskellige typer unge. Der er også nogle af dem, der er anbragte og skal bo for sig selv på værelse. Og det er dem, som den her film handler om. Når du skal anbringes på eget værelse, starter vi med at holde et indskrivningsmøde i Ungecentret. Hej og velkommen til alle sammen. Det, der er ens for alle, der bliver anbragt, er, at forældrene af forskellige årsager ikke kan eller har svært ved at give deres børn et sundt og udviklende liv. Men jeg tænker, at vi skal først lige præsentere hinanden rundt om bordet her. Til indskrivningsmødet deltager du, dine forældre, en leder, de pædagoger, som bliver dine, og dine rådgivere. Det første mål, som vi har fået skrevet ned i handleplanen, der er mig, det er omkring din økonomi. Din økonomi er vigtig for, at din dagligdag hænger sammen. Vi kan støtte dig i at få dine penge til at slå til, så du får betalt din husleje, andre regninger, og så du har penge til mad hele måneden. Så har vi talt om et mål i forhold til at fastholde din skolegang. Som ung i Ungecentret vil vi støtte dig i en stabil hverdag og til at nå de håb og drømme, du for eksempel har i forhold til uddannelse, skole og praktik. Og det næste mål, Julie, vi har skrevet noget om, det er i forhold til fritidsforhold og venskaber. Og der har du selv været opmærksom på, at tingene bliver anderledes, når du kommer til at bo i egen lejlighed. Udover at støtte dig i at bo selv, din økonomi og skole, har vi også mulighed for at lave aktiviteter sammen. Dette kan fx være at lave mad, se en film, træne i motionscenter eller noget andet, du har lyst til. Aktiviteterne kan være med dig alene eller i en gruppe med andre unge. Udover at snakke om de praktiske ting, der har betydning for dig, bruger vi også tid på at snakke om det, der kan være svært for dig personligt. Det kan fx være i forhold til familie, venner, ensomhed, skyldfølelse, kriminalitet og misbrug. Eller det, der har ført til, at du nu er anbragt og bor på eget værelse. Nu er vi nået omkring alt det, vi skulle her sammen i dag. Og så er det sådan, at vi skal mødes igen om 3 måneder til den første opfølgning. Altså dengang jeg flyttede ud, der tænkte jeg bare, yes, endelig. Jeg skal bare væk hjemmefra. Jeg kan bare gå for lang tid. Nu kan man selv bestemme alting. Ja, også hvornår opvasken skal tages. Det styrer jeg også. Hvornår man må gå i bad, og hvornår man må larme, og hvornår man skal gå i seng. Ungecentret, det bruger jeg jo mest til, når jeg synes, der er et eller andet, der er svært. Et eller andet, jeg ikke lige tror, jeg kan finde ud af. Mest hvis jeg skal ned på kommunen, eller der er et eller andet med forsikring, jeg ikke forstår. Eller. Så der bruger jeg det meget, også som voksenkontakt, der ikke er familie. Det har været helt vildt rart, at de har været der. Fordi ellers havde jeg ikke kunne for eksempel klare mine regninger eller noget som helst. Altså, så smider jeg dem bare et hjørne. Fordi jeg kan overskue dem. Det synes jeg sådan, at jeg har hjulpet mig med. Ja. Mange unge oplever også, at det indimellem kan være svært at bo alene. Efter jeg flyttede hjemmefra, der synes jeg ikke, jeg har helt så meget fritid, som jeg havde, da jeg boede hjemme. Mest fordi man lige pludselig skal både handle ind og lave mad og gøre rent og alle de der huslige pligter, man havde sin mor til at gøre før. Det med ensomheden, jeg tror, der er mange, der har det sådan. De kommer ud og kommer et sted, hvor der har været flere, så lige pludselig, så er det kun en selv. Så er det godt virkelig tomt. Og måske for stille, selvom roen i sig selv er fantastisk. Altså, jeg kan slet ikke have det. Men jeg synes bare det der med også, man bliver altså også nødt til at falde i søvn til et fjernsyn og sådan noget, når man bor selv, hvis man er alene, sådan har jeg det. Det er ikke altid helt nemt at bo ude, men det er rart.